er en menneskerettighed? Det er en rettighed, hvert menneske har. Langt de fleste samfund har gennem tiderne haft regler, der blandt andet har sikret beskyttelsen af svagere grupper, såsom gamle og børn, som var ude af stand til at klare sig selv. Disse regler har været indbygget i fællesskabets opbygning, og forpligtelsen kunne både ligge hos familien og samfundet. Regler som for eksempel ejendomsret og arveret lå hos den individuelle eller hos familien. Derudover lå friheden fra krænkelser og retten til hævn enten hos den enkelte eller hos familien. I Europa blev lovene nedskrevet i den tidlige middelalder, da kongedømmerne begyndte at opstå, og kirken blev brugt til at retfærdiggøre kongens magt. Magten blev centreret hos kongen, og det var derfor nødvendigt at opstille love, der skulle sikre folkets rettigheder. En af de første menneskerettighedserklæringer finder vi i England. Den bliver kaldt Magna Carta og er skrevet i 1215. Stormændene ønskede at begrænse kongens magt, og der blev i den forbindelse indført loven om, at ingen må fængsles eller forvises uden lovlig rettergang. Et andet eksempel på en af de tidligere nedskrevne menneskerettighedserklæring er Erik Klips håndfæstning fra 1282. Håndfæstning mindre på mange områder om menneskerettighedserklæring Magna Carta. Den bliver betrækket på et måde mellem konge og rigsstråmænd og skulle en med at begrænse kongens magt. I renæssancen gik det op for folk, at jorden, historien og styreformen blev påvirket af menneskene. Disse tanker og idéer fik hurtigt gennemslag i Europa på grund af muligheden for, at lærdom spredtes hurtigt ved hjælp af bogtrykkunsten. Giovanni Pico skrev i 1486 skriften Menneskets værdighed. Han beskriver i skriften menneskets særstilling i universet. Han mente, at mennesket er ansvarlig for sin egen historie. I dag er tanken om, at mennesket skaber historien et afgørende fundament for menneskerettighederne.